top mod bund på Lyngby Stadion denne lørdag eftermiddag. Rockhold efterårs eftermiddag. AGF på besøg og på jagt efter point. To decimerede startopstillinger. Et AGF-mandskab uden Stefan Petersen, uden Peter Gravlund, uden Atle Roar Haaland, uden Kasper Poulsen. Til gengæld med Hjalte Bo Nørgaard på banen for første gang fra start. Lige ved at komme igennem her. Lige ved at få sat Søren Larsen op. Det blev en kamp, som var ganske underholdende. En masse halve muligheder blev det til. Her er det Aron Johansson, der arbejdede forbindeligt i stillingen. I første halvleg blev dog pillet ud. I anden halvleg har endnu ikke scoret i den her sæson. Til gengæld arbejder han ganske godt. AGF startede bedst. Lyngby kom ind i kampen. Det her er deres første optræk til en mulighed. Emil Larsen med en rigtig god første berøring. Til gengæld skal han måske spille den på tværs på berøringen efter. Spillet små 25 minutter. Adam Eggersli, der spillede venstre midtbane i dag. Ind mod Søren Larsen, og så en afslutning af Jailo Sena. Anders Christiansen får foden på, og den er altså afslutningen lige ved at snyde Rune Pedersen, der dog får reageret kvikt. Jakob Bresemann, der fyldte 35 i dag, lagde den op på Patrick Mortensen, der som kampen skred frem, blev bedre og bedre for spilstation. David Bøjsen kommer bag Patrick Mortensen, lægger den frem til Rasmus Nielsen, som scorer sit første Superliga-mål nogensinde. Tidligere AB-spiller Rasmus Nielsen her, der i dag spillede offensiv midtbane 1-0 til Lyngby efter 26 minutter. Hvis man sådan talte chancerne op, så var der flest til AGF. Her er det Sorin, der efter et hjørnespark finder Hjalte Nørgaard, og kun en lynhurtig reaktion af Rune Pedersen forhindrer en AGF-udligning. Vi må se, hvor fri han står i Hjalte Nørgaard. Udmærket træf, han får på den med venstrebenet, men også, som sagt, super redning af Rune P. Anden halvleg, frispark lige uden for feltet. Adam Eggersli gør sig klar. Om der er tale om et indlæg eller et direkte spark, det ved jeg ikke. Den sidder i hvert fald rigtig, rigtig fremragende. Og Eggersli scorer sit første Superliga-mål for AGF. Har kun en enkelt gang tidligere scoret i Superligaen. Det var, da han spillede for Horsens. Den der, den sidder helt op, hvor den ikke kan komme længere. 1-1. Og der blev muligheder til begge mandskaber. Kampen ud, flest til AGF. Ravlund på det her tidspunkt kommet på banen. Hostets mulighed her. Det er lidt svært for ham, men også en udmærket redning af Rune Pedersen. Lyngby, de havde en del omstillinger. Her bliver det dog til en omvendt en af slagsen. Anders Christiansen med en fejlaflevering. Gravlund, der giver sig Søren Larsen med en kæmpe mulighed. Og så Rune Pedersen nok en gang med en god aktion. 5 minutter før tid. Godt pres af Hjalte Nørgaard og Peter Gravlund med noget plads. Men det bliver altså med 1-1 på Lyngby Stadion. Pointdeling mellem Lyngby og AGF.